Hej alle sammen, i dag skal vi tabe os. Ja, lad os gøre det. Så har vi tabt os. Følg med for at se, hvordan jeg gjorde det. Jeg har altid været en tynd og lille dreng. Her er et billede fra 9. klasse, hvor jeg vejer 56 kilo. Jeg havde en, man kunne se ned på og kaste med, hvis man havde lyst til det. Så jeg begyndte at træne, så jeg kunne blive tilfreds med mig selv. Det eneste mål, jeg havde, det var, at jeg kunne komme væk fra ham, den lille dreng, der havde været der hele mit liv. Så jeg spiste og spiste, og så trænede jeg, og så spiste jeg lidt mere. Og det med, at jeg på 2 år har taget 24 kilo på, og jeg er også blevet relativt stærk. Men nu står jeg med et parallelt problem. Jeg er blevet fed. Altså, jeg var heldigvis ikke tynd længere, men jeg var sørme også kommet langt væk for at være tynd, synes jeg. Så nu er jeg kommet til et punkt, hvor jeg prøver at blive tynd igen. Så, jeg tog kontakt til Tim Sørensen, a.k.a. Tim The Tank, som er personlig træner og... Prøv at fordele et mandfolk. Altså, prøv lige at se nogle jader her. Det er crazy. Nå, Tim, han vil heldigvis gerne hjælpe mig. 5 træninger i ugen, 4 kardiostationer i ugen, 10.000 skridt hver dag, ingen til lidt alkohol og en optimal diæt, der skulle følges. Alt sammen noget, jeg aldrig har prøvet før. I er vant til at se mig på grænser med åndssvage udfordringer og skøre planer. Men i dag, der er det altså mig, der står for skud. Den her video, den har taget 3 måneder at lave. Jeg håber, I finder den interessant. Skal vi lige se, hvad Max laver på sin første dag. Så er det blevet tid til mit første boldtid på den her diætplan her. Ja, det ser ikke så godt ud vel, men det er også min første gang, at jeg skal lave sådan noget her pjat her. Ja. Let's go. Nice! Så er jeg i gang med at lave snack-måltider, og jeg er allerede stødt på det første problem. Jeg har fået lidt hjælp i køkkenet. Jeg har glemt alt om, at man skal meal prep og sådan noget, så jeg har stået og lavet maden enkeltvis. Så er det dag 2, og jeg har lige spist aftensmad klokken 9. Jeg har lige spist en kæmpe portion af det her. Nu har jeg en lille portion af det her til i morgen, og så er jeg gerne med at lave den her lille snack til i morgen også. Jeg føler meget mæt. Min mave den er... Vil du se den? Den burde lave sådan... Nu skal jeg tage ud og gå, fordi jeg skal nemlig gå 8.000 skridt om dagen, hver evig eneste dag. Jeg ved ikke helt, om det er meget. Jeg synes, det er meget. Men i hvert fald så har jeg fået sådan en fitnessur her. Så nu føler jeg som en rigtig fitnessmand. Selvom jeg ikke engang skal lave noget, så har jeg fitnesstøj på. Jeg har været i gang i en halv uge nu, og jeg har fundet ud af, at det går simpelthen ikke, at jeg står i køkkenet hele dagen. Så derfor nu, så hjælper min mor mig med at meal prep til 3 dage. Så den første uge af det her program gået. Det har godt nok været noget, der har krævet tilvænningen. Skal vi lige se, hvor vi er henne på vægten. Så meget er mindst lige gang med at spise. Dunken forsvinder allerede lidt, og der er gået en uge. En rigtig dejlig sommerdag. Hello there. Med pizza og sol og det hele. Og riskiks og bananer. Første gang jeg skal ud og løbe. I hele mit liv. En smile og lykke. Jeg skal jo. Mit hus er helt derovre. Det er ikke sved, det er tårer. Fuck mig. Hvorfor er du ikke god til?
få de sidste skridt ind fra dagen. Mange er lige 900 endnu, så jeg kan sige 10.000. Det er virkelig gået op for mig, at alt det mad, man spiste før, ikke? Der er jo virkelig mange kalorier i forhold til, hvad man spiste. Altså prøv at se det her måltid her. Tre store pizzabrød fyldt med kylling og salat og diverse. Og så sådan en stor bærsmoothie her. 1000 kalorier. Hvilket svarer til en McDonald's cheeseburger, en pommes frites og en cola. Altså der er der væsentligt meget mere mad her, vil jeg sige. Det er jo det tidspunkt i videoen, hvor det begynder at gå op for mig, hvor usundt jeg har levet før. Jeg har fundet min nye livsvej. Så har jeg lige lavet form indvejning her. På min fine badevægt. Jeg har tabt mig. Jeg er nede på 82 kilo. Nå, men det er lidt hårdt. Okay, så der er sket noget bag. Jeg har taget 1 kilo på, hvilket jeg selvfølgelig ikke skulle have gjort. Men som resultat af det, så smider det 200 kalorier fra min diæt. Jeg skal nu ikke længere gå 8.000, men 10.000 skridt om dagen. Og jeg skal lave cardio 4 gange i ugen. Ej, nu gider jeg snart ikke mere. Hvorfor gør den det der? Vi tager det hjemme hos mig skridt. Ja. 10.000 skridt. Jeg er i gang med at lave mad. Klokken er 10:15. Så har jeg været de sidste 3 dage. Jeg er meget træt. Hallo. Skridt. Det er stadig i hus. Det har jeg totalt meget ikke lyst til. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad uge det er længere. Jeg kører bare. Og der er lige noget, jeg gerne vil vise jer. Kan jeg se dem? Lidt. Man kan lige ane dem. Jeg skal på vægten i morgen og se, om jeg har tabt mig. Hvis jeg ikke har, så er det noget lort. 400 gram? Ja. På en uge? Ja. Er det tilfredsstillende, eller? Nej. Hvor mange der er brune sammen med mig. Hvad er det, du siger, Leila? At man virkelig godt kan se forskel med din udvikling, med din pump-pump. Min pump-pump? Sidste gang, jeg skal veje mig. Det bliver crazy, det her. Fra 85, 78,5, så det er 84, 83, 2. Det er 7 kilo. Okay, girlie.